Kingpin, som hersker med hård hånd over New Yorks underverden, er i gang med sin morgengymnastik, da han bliver fanget af nogle spændende nyheder på TV. Nyhedsverdenen fortæller, at man dybt inde i junglen har fundet den sagnomspundne tidens tavle, som tilhørte det urgamle folk, toltekerne. Ifølge en gammel legende gemte tidens tavle en gang på hemmelighed om evigt liv. I dag er den et uvurderligt relikvie fra en forsvunden civilisation. Den vil blive udstillet overalt i verden, men først skal den studeres her i New York på Empire State University af eksperten Dr. Kurt Connors. Doktor, tror de seriøst på, at denne tavle kan give folk evigt liv? Som forsker er jeg den opfattelse, at ingenting er umuligt. Det lyder så interessant, at Kingpin beslutter, at den tavle må han have fingrene i. En anden af New Yorks gangsterkonger, den gamle Silver Man, vil også have fat i tavlen. Han beordrer en af sine mænd, Hammerhead, til at stjæle stentavlen, når den ankommer til New York så. Men Spider-Man ser også TV, og han regner hurtigt ud, at den tavle lige er noget for de mange gangsterkonger i New York. Spider-Man svinger sig ned til havnen, hvor Hammerhead og hans mænd er ved at stjæle tavlen. Det lykkes Spider-Man ved hjælp af en savklinge at få tavlen tilbage, så den kommer sikkert frem til Dr. Connors. Da Hammerhead aflægger rapport om den mislykkede havnetur, bliver Silverman rasende og viser ham bort. Hammerhead lusker slukøret ud af kontoret, og Alyssa, Silvermans datter, dukker op. Du må ikke tro, at jeg er en tåbelig gammel mand. Jeg har brugt år på at forske i det her. Med den tavle kan jeg gøre mig selv ung igen. Han fortæller, hvordan det urgamle folk toltekerne for mange år siden brugte tidens tavle. Ved hjælp af skarpt sollys kunne tavlen forvandle gamle mænd til unge krigere. Imens får Kingpin uventet besøg af Hammerhead, som har fået nok af Silverman. Jeg vil arbejde for dig. Hvad har du at tilbyde mig? Hammerhead fortæller, at Silverman prøver at få fat i tidens tavle. Han siger, at den rent faktisk virker. Kingpin trykker på en knap, og robotmesteren Alistair Smythe viser sig på en skærm. Igennem lang tid har Kingpin brugt mange penge på, at Smythe kunne bygge sig en ny kæmpe robot. Mega-dræberen. Dit nye projekt der, Smythe. Er det klar til at få fat i tidens tavle for mig? Klart og parat. Alyssa arbejder på universitetet for Dr. Connors, og hun bliver meget forbavset, da hun ser Spider-Man svinge sig ind ad vinduet til Connors laboratorium. For mange år siden mistede Connors sin ene arm, og i et forsøg på at få den til at vokse ud igen, lavede han et eksperiment. Men eksperimentet gik galt, og Connors blev forvandlet til kæmpe firbenet Lizard. Et uhyre, som hader alle mennesker. Spider-Man får øje på stentavlen. Så det er altså tavlen? Ja. Connors nikker. Jeg tror, at toltekerne er snublet over en genetisk teknologi, der er lysår forud for vores. I det samme braser Kingpins megadriver gennem muren. Spider-Man forsøger at stoppe robotten, men forgæves. Connors bliver bange og forvandles til firbenet Lizard. Hurtigt griber Spider-Man stentavlen og springer ud gennem hullet i muren med megadræberen lige i hælen. Spider-Man svinger sig gennem byen i et forsøg på at slippe væk fra robotten. Smythe sidder i sikkerhed langt derfra og styrer kæmperobotten ved hjælp af dens indbyggede kamera. Han lader sit ansigt tone frem i robottens visir, og gennem nogle kraftige højtalere håner han Spider-Man. Nej, der har vi jo Edderkoppen. Men denne gang har jeg bygget den ultimative krigsrobot. Den har missiler, laser,
og pulsblaster. Denne gang har jeg dig. Efter en lang og hård kamp får robotten fat i tavlen. Men netop som Megadræberen skal til at give Spider-Man dødstødet, giver Kingpin Smythe ordre til straks at få robotten hjem med tidens tavle. Spider-Man tager tilbage for at se til Connors og opdager til sin store lettelse, at han er blevet sig selv igen. Spider-Man skifter til Peter Parker, og på vej hjem møder han Alisa, der fortæller, at tidens tavle er blevet stjålet. Ja, jeg har hørt det. Det er forfærdeligt. Alisa ser sig bekymret omkring, og hun beder Peter om at følge sig hjem. Peter smiler. Han har længe syntes, at Alisa var virkelig sød, og tager endelig mod til sig. Alisa, hvad med middag i aften? Alisa vil meget gerne ud med Peter, og de aftaler at mødes senere. Imens har Silverman sendt bud efter skurken Tombstone, som han mener både kan skaffe ham stentavlen og samtidig klare Spider-Man. Jeg har masser af penge, og du skal få flere, hvis du også skaffer mig Connors. Tombstone væser med sin hæseryst. Bare fortæl mig, hvor jeg kan finde ham. I samme øjeblik kommer Alisa tilbage fra Dr. Connors laboratorium, og hun fortæller dem, hvor de kan finde ham. I sit hemmelige laboratorium er Smythe ved at undersøge den mystiske stentavle sammen med Kingpin. Og han har fundet ud af, at den reagerer voldsomt på lys. Den kan måske blive farlig. Så er det yderst vigtigt, at vi finder en, der kan kontrollere den øjeblikkeligt. Fang Connors! Smythe trykker på en knap og sender kamprobotten afsted. Hos Connors er Spider-Man dukket op for at få en forklaring på, hvorfor Connors var ved at blive til Lizard igen. Det sker, når jeg er under ekstremt pres. Vi må have tidens tavle tilbage. Pludselig er det, som om hele huset ryster. Og Connors bliver bange, da han ser kæmperobotten dukke op igen. Robotten kaster Spider-Man til side, og selvom Connors forsøger at kæmpe imod, bliver han forvandlet til Lizard. Lizard kaster sig over Megadræberen og vælter den omkuld. Men robotten er for stærk for Lizard, så han må flygte ned i undergrundsbanen. Smythe opgiver at følge efter ham, og robotten får besked på, at den skal vende tilbage. Spider-Man vil ikke bare lade sin ven i stikken og går ned i undergrundsbanen for at finde ham. Det lykkes ham at overmande Lizard og få ham slæbt med tilbage til laboratoriet. Her bruger Spider-Man en mutationsstråle, så Lizard bliver forvandlet til Dr. Connors igen. Men lige da Connors er ved at være sig selv, dukker Tombstone op, og han kaster sig over Spider-Man. Det udvikler sig til en voldsom slåskamp. Maskinen, der kan helbrede Connors, springer i luften, og en tæt røg breder sig i rummet. Tombstone vælter en stor maskine ned over Spider-Man og forsvinder med Connors under armen. Spider-Man kæmper for at komme fri. Med sit net får han fat i kontakten til ventilatoren, og snart blæser den friske luft røgen væk. Spider-Man får hurtigt sin superstyrke tilbage, og han svinger sig afsted til restauranten, hvor Alisa har ventet længe på Peter Parker. Men da han når frem, ser han, at Hammerhead sammen med sine mænd er ved at bortføre Alisa. Hey, Grundknold! Dame blev vist ikke færdig med sin platte. Foran restauranten er der vejarbejde, og en cementbil står klar til at fylde et hul i vejen. Hammerhead skubber Spider-Man ned i hullet og vælter al den våde cement ned over ham. Og har Edderkop til vejarbejde på 10 sekunder. Hammerhead fryder sig og går væk fra hullet. Spider-Man tænker hurtigt og får en idé. Han skyder sit net fast i cementbilens gearstang, sætter den i gang
og bliver på denne måde trukket op af cementen. Men desværre for sent til at redde Alyssa. Hvad pokker er der gang i? Først bliver Fesser Connors kidnappet, og nu er Alyssa Silver. Hvem bliver den næste? Spider-Man svinger hurtigt hjem for at skifte til en ny dragt. I Silvermans skjulested møder der Connors et forbløffende syn. Utroligt! I har bygget en præcis kopi af Toltec-pyramidens top. I det samme træder Silverman ud af pyramiden. Han forklarer Connors, hvordan han skal få tavlen til at gøre ham ung igen. Connors ryster fortvivlet på hovedet. De aner ikke, hvad de har med at gøre. Jeg kan ikke. De bliver afbrudt af en af Silvermans mænd, som fortæller, at Hammerhead har bortført Alyssa. Først bliver Silverman ud af sig selv af raseri og bekymring. Jeg skal! Men han regner hurtigt ud, at Kingpin må stå bag. Så smiler han listigt. For hvad Kingpin ikke ved er, at Silvermans folk netop har kidnappet Kingpins kone. Silverman ringer med det samme til Kingpin for at slå en handel af. Jeg har din kone. Du har min datter. Lad os arrangere et møde. De aftaler at lade deres håndlangere mødes samme aften. Kingpin vil få sin kone og Connors. Silverman vil få sin datter. Og tidens tavle. Det undrer Silverman, at Kingpin vil give slip på tavlen, så han regner med, at Kingpin har noget lusk for. Håndlangerne mødes på det aftalte sted, men Spider-Man er også lige i nærheden. Kingpin og Smythe sidder i hovedkvarteret og fjernstyrer robotten. De kan høre og se alt, hvad der foregår. Lige da de skal til at bytte, lader Smythe Megadriveren angribe. Tombstone giver ordre til, at et par mænd skal skyde løs på robotten med bazookaer. Robotten falder om, men Smythe slår nødstrømmen til, så den kommer på fode igen. Den angriber Spider-Man. Men under kampen dukker Hammerhead op i en helikopter og bortfører Alyssa. Mens Spider-Man svinger sig afsted efter helikopteren for at redde Alyssa, prøver Connors at få fat i tavlen. Men Tombstone overmander ham og smider både tavlen og Connors om bag sin bil for at køre dem til Silverman. Spider-Man, som nu har indhentet helikopteren, skyder noget af sit net ind i motoren på den og tvinger den til at lande på et tag. Hammerhead forsøger at stange Spider-Man, men han hopper til side, og Hammerhead braser lige ind i en stålkasse, hvor han sidder fast. Til Spider-Mans store forbløffelse trækker Alyssa nu hurtigt en bedøvelsespistol frem og skyder ham. Alt bliver sort, og han falder besvimet om. Alyssa forsvinder hurtigt i helikopteren med den bevidstløse Spider-Man. Hammerhead vender straks tilbage til Kingpin og fortæller ham, hvad der er sket. Nu har Kingpin fået nok. I inkompetente fjolser, jeg skal få jer. Samtidig lykkes det Smythe at opspore Spider-Man, Connors og tavlen, og han sender kæmperobotten afsted. Hos Silverman er Spider-Man kommet til sig selv og opdager, at stærke stålbånd binder ham til en væg lige ved siden af pyramidetoppen. Silverman er på vej ind i pyramiden. Nu er foryngelsens time endelig kommet. Sæt tavlen på plads, doktor. Da de er kommet ind i pyramiden, prøver Connors at få Alyssa til at forhindre sin far i det sindssyge forsøg. Jeg beder dig, Alyssa. Lad ham ikke gøre det her. Det er for farligt. Men Alyssa støtter sin far i hans ønske. Silverman er træt af at høre på Connors,
Så Tombstorm smider Connors ind i laboratoriet og låser den tunge ståldør. Silverman giver en sidste ordre. Solen er snart i position. Åbn loftsporten! Men inden Tombstone når det, dukker Smiles robot op. Tombstone skyder et stort hul i robotten med et strålegevær, og robotten falder om. Silverman står nu klar inde i pyramiden. Solen stråler kommer ned gennem loftsporten, og da de rammer tidens tavle, skyder en stærk lysstråle ud fra tavlen og bader Silverman i et skærende lys. En ung og stærk mand kommer ud af pyramiden, og Alisa kan slet ikke genkende sin far. Ja, Alisa, det er mig. Som den mand, jeg var, før du blev født. Stærk, frygtløs, mægtig nok til at skabe vild frygt i mine fjenders hjerter. Silverman nærmer sig truende Spider-Man. Nu vil jeg se, hvem der gemmer sig bag masken. Men før Silverman når at fjerne Spider-Mans maske, bryder Connors, som igen er blevet til Lizard, gennem ståldøren. Alisa var forskrækket sammen, men Silverman føler sig stærkere end nogensinde før og går grinende frem mod Lizard. Men Silverman håner Lizard, prøver Lizard at få ram på ham med sin kraftige hale. Men Silverman er for hurtig. I kampens hede er der ingen, der lægger mærke til, at Spider-Man slipper fri. Alisa får ramt på Lizard med sin pistol, og hun løber hen til sin far, som pludselig er plaget af voldsomme smerter, der jager gennem hans krop. For øjnene af sin datter bliver Silverman først forvandlet til en lille dreng, og så til en baby. Spider-Man griner højt. Utroligt! Han vil være ung igen, og det blev han. Spider-Man går frem mod Alisa og babyen, men før han når at gøre noget, bliver han slået ned af Hammerhead. Lizard er også kommet til sig selv, men bliver smidt ind i pyramiden. Alisa løber hen til Tombstone med sin babyfar på armen. Luk loftsporten helt op! Så ryger det hele jo i luften! Helt rigtigt! Vi skal udrydde dem alle for det, de har gjort mod min far! Tombstone lukker loftsporten op, og inde i pyramiden bliver Lizard fanget i et net af stråler. Strålerne, der forvandlede Silverman til en baby, forvandler nu Lizard tilbage til Connors. Spider-Man springer ind i pyramiden, og det lykkes om at få Connors ud. Al den solenergi, der strømmer ned i pyramiden, får både pyramiden og Silvermans skjulested til at springe i luften. Men Spider-Man og Connors når lige akkurat at slippe væk. Tilbage i laboratoriet taler Spider-Man og Connors om, hvad tidens tavle kunne have gjort for menneskeheden. Det er et mirakel, at tavlen gjorde Connors normal igen. Men måske er menneskeheden slet ikke klar til mirakler. Gangsterkongernes jagt på evig ungdom er i hvert fald et godt bevis på, hvor galt det kan gå, hvis fantastiske opfindelser falder i de forkerte hænder.